Kunne du godt tænke dig så store brede skuldre, at du ikke kan komme igennem døre på normal vis? Så se med her. Vores sideskulder har egentlig en ret stor range of motion, men vi kan ikke få spænding på hele vejen igennem bevægelsen ved bare at bruge én øvelse, så derfor bliver vi nødt til at bruge to. Den første er den liggende incline Y-raise, hvor vi ligger på maven på en bænk her og kører vores arme op i et bredt Y. Her vil vi træne vores sideskulder i det forkortede stadie, det vil sige, at vi får en stor krampende sensation i vores sideskulder, og vi er her også svagest. Lige når vi er færdige med den her øvelse og ramt failure, så går vi direkte videre til en stående variation af fuldstændig den samme øvelse, så armene skal køre i fuldstændig samme bevægelse, men kun op til lige over skulderhøjde. På den måde så træner du egentlig sideskulderen igennem hele dens bevægelse, og du kommer til at slå dørkarmen lidt i stykker, men hey, hvad man ikke gør for lidt bedre gains.